Hej og velkommen til en ny video her på Marathon-mappet. Som I kan se, så er det stoppet med at regne. Og det er sådan set lækkert nok. Så jeg havde en ting, man lige skulle have spredt noget PK-gødning ud, inden vi skal have majsen i jorden. Så også startgødning ud sammen med majsen, men det er sgu lidt udpint det jord her, vi har fået købt os ind på. Så der skal lige lidt ekstra til for at få en god start. Og 8 af T'en er ved at blive gjort klar sammen med den nye majsomaskine. Så den bliver vist bare lige holdende for den. Så store 9 af X skal lige ud og lave lidt lille traktorarbejde derom. Men jeg tror den kan trække. Det er en tanke. Jeg tror det. Om ikke andet, så tror jeg ikke, vi sidder fast med gødningssprøjten her. Så lad os lige få noget at læse. Og så få spredt lidt. Jeg er lige ved at være lidt silo i dag her. Men det er nu, vi har tiden til det. Nu er vejret til det. Så vi selv har bare fået noget gjort. Vi starter med at smide to poser i, så vi ser, om det regner. Det kan være, at havsvingen er en klub. Der er sådan nogle rimelig store sækker, dem her. Størstedelen af den her video vil nok bare blive timelapse i dag. Fordi wow. Delen kunne blive. Nå, den blev over i den anden takt. Sådan. Som sagt, så bliver det mest timelapse i dag. Fordi vi skal sprede gøden. Så det er sådan, det bliver. Så lad os få fyret op for en stor base her. Se hvad den kan. Der er vist masser af lys på den her nye torch her, så det bliver ikke noget problem med, at vi bliver lidt mørkt. Men lad os komme ud og få sat ned i gang. Lad os få sat lidt fuld i sagen, som man siger. Nå, jeg skal lige ind i en analyse her og se, hvordan det går med beholdningen i gødningen lige.
Jamen, vi er klar med de fire sække, vi har fået leveret. Bum, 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 bum. Hvad ser jeg ind? Der er plads nok til nogle flere sække, men det er mere det med økonomien. Nå, det må vi se, hvordan det rækker. Så må vi lige sætte mængden en lille smule ned. Heller ikke fordi det er så vigtigt, men det er vigtigt nok. Men lad os fortsætte med det her. Lad os se, hvordan det går. Så blev vi færdige med den store mark 10. Så mangler vi bare lige en lille mark ind i byen. Ja. Smider lige de sidste af den pose, der er i, vi er i gang i, så kører vi lige derhen.
Så, det var lige en gang timelapse for den her video, men det er lidt sådan, det bliver. Men må det ikke, at jeg vender tilbage til jer, når det engang bliver forår, sådan for alvor. Men tak fordi I ser med den her gang.